Skal have et større svømmebassin. I må flytte jeres eksamen ud til havet eller sådan noget. Der kommer måske vand. Ja, det skal vi faktisk. Vi skal se, om det kan blive varmt ud, så vi kan holde bassinet der til sidst. Eller bare varmt. Nej, hvor er den fin. Ja, det var allerede varmt. Ej, hvor det er flot, det jeg laver. Yes. Det er os alle sammen, så det er ikke så flot. Vi fik lov til at bakke nu, at kvinder bakker op til det. Ja, hvor er den trådløse styring Jeg har her? lavet noget godt. Ja, Det kan få den de der på næste 4 næste cm lov til der, at lave. dem har jeg lavet. Hvordan kan man styre trådløs flamatik? Det kan være, man kan. Find den løsning. Ja. Og så batter Ja, kompressor ind i den. Men så dykker den længere ned. Ja, du kan få de der små kompressorer til luft. Sætter man luft ud af. Har I tænkt over, at den lige præcis skal passe med midten der, når den ligger i vandet? Ja, det har jeg faktisk regnet ud. Så er det mindre svært, at slå den. Ja. Jeg tror, I skal være med i Robot Wars. Vi kan lave et helt nyt koncept. Water Robot Wars. Ja, de kan jo bare fjerne det, der skal 2 hjul på. Robot og Beast Wars. Det er 2 stykker. Det er så det der lavt. Altså fanden, altså et eller andet. Bare regioner, hvad det ligner.